Søndergaard. Jeg er linjefagslærer i fitness. De skal lære nogle træningsrutiner, nogle træningsrytmer, der gør, at de kommer til at forstå øvelserne, forstå de muskelgrupper, de træner, og dermed få en sund træningsstruktur. Det, de gerne skal få ud af, det er at få et bedre kendskab til deres egen krop. De er meget forskellige eleverne, så derfor sætter de også forskellige mål fra starten af året. Jeg valgte fitnesslinjen på grund af, at jeg er interesseret inden for træning. Og meget interesseret i at lære flere forskellige øvelser, og også interesseret i kroppens anatomi. Jeg synes, jeg har rykket mig rent fysisk, men også en del på min viden omkring kost og omkring træning. Jamen, den ene dag kan vi bare være hernede og træne, eller være oppe og spinde på spinningcykler, men nogle gange er vi også afsted på ture og prøve forskellige fitnesscentre af, eller prøve forskellige træningsformer, crossfit eller whatever. Det giver mig en masse læring omkring forskellige fitnessøvelser og forskellige former for træning og en masse del om viden om kroppen og kost osv. Det giver mig noget, at jeg kan se, at jeg har udviklet mig fysisk, og at man kan se resultaterne på ens krop igennem år. Det synes jeg, det er ret fedt at se. Man får et rigtig fedt fællesskab, og lærerne de er utrolig gode her på linjen, og man lærer utrolig meget, både om træning og kost. Det er meget forskelligt. Altså, lærerne plejer normalt at sige, at vi tager herned i træningslokalet, og så vælger man lidt selv, hvad man vil træne, men så kan de komme med nogle gode øvelser. Et godt fællesskab er der i hvert fald, så jeg har fået en masse gode venner, og så har jeg fået en masse teoretisk om træning og kost. Jeg har trænet i mange år inden, og så synes jeg, det var ret oplagt, at jeg skulle vælge fitnesslinjen her på Levering Efterskole. Jeg valgte udelukkende på grund af Christian, fordi han er så stor, og så tænkte jeg, at jeg selv blive rimelig stor ved at træne med ham og træne omkring ham. Så jeg er faktisk blevet en del større. Jeg voksede inden for de 3 måneder, 16 cm omkring brystet faktisk. Christian er god til sådan at forklare os om, hvorfor det er, at man skal spise godt og sundt, og hvilke fordele det har i kroppen, og hvordan det faktisk også hjælper en psykisk. Man kan se det i den daglige træning, at de tilgår øvelserne med den viden, som man har givet dem. Det varmer altid et godt træningshjerte.